fortælle om en af dine oplevelser om Vitalius. Yeah! Ja, ja da. Lad gå. En gang var jeg til en gymnastikopvisning henne på den skole, I ved, hvor lille Johan går. Der var en hel del forældre derhenne for at se på deres drenge, og de var skam også flinke. Det var de, børnene. Ja, for selvfølgelig var der to af de her fædre, der var meget, meget dygtigere, da de gik i skole. Men man skal aldrig prale, når ens kone er en jævn. Og så måtte de jo til det. Nej, det går min sanden ikke, sagde jeg til mig selv. Lad mig nu hellere se, om jeg ikke kan redde min generations ære. Åh, det ved I jo godt, men det kan ikke siges for tit. Jeg spiser en portion Ota solgryn hver morgen. Solgryn indeholder nemlig kalk, jern, fosfor og B-vitaminer. Spis solgryn og bliv stærk.